Ja, jeg vil lige fortælle jer, hvordan man downloader det der til League of Legends. Jeg skal lige se, om jeg slet det hele, og det har jeg. Så du skal bare gå ind i Game Mods, herinde på urixworks.com. Ind i Game Mods, League of Legends, og så Summoners Rift. Herinde, der skal du så bare ned og finde den nu her. Og min det er jo så det Winter Rift. Så der må jeg lige vise, hvordan man gør. Så skal du ned i download, så skal du downloade filen her inde på Mediafire. Download, ja. Men du skal også have det der Skin Installer Ultimate. Og der skal du bare trykke på det link, der er der. Og tryk download. Så skal du lige vente til det downloader. Og så når det gør det, så skal vi åbne den der. Så skal du lige ud her. Højre klik på den. Extract. Du skal bare finde der, hvor du extract. Og jeg vil godt på skrivebordet. Stikker jeg. Så kommer der en hel masse ud her, som I kan se. Så jeg vil lige lave en ny mappe. Mappe. Det vil jeg kalde det Skin Installer. Hvis mit i altså virker. Så skal vi lige se her. Starter vi lige med dem der. Bum. Bum. Så lige herinde. Så skal vi ned i den her. Og så skal vi højreklikke. Og så køre som administrator. Fordi så plejer det at virke sådan. For det meste. Der er nogle gange så crasher den nemlig sådan. Og det her, det kommer kun første gang, fordi den kan se, at du er ny til det. Så yes. Jeg skal lige vente til den er helt færdig, og det plejer så på 45%, men så skal man bare vente lidt, så kommer den op. Så mens den gør det, så kan vi lige lukke den her. Så skal vi lige trykke på den her, som er det Winter Rift. Og der skal vi egentlig bare ud. Og så vil jeg også lige extract den, selvom jeg faktisk har gjort det, tror jeg. Og den vil jeg extract til skrivebordet igen. Så kan vi bare lukke den der. Og så ligger den der. Den er ikke færdig nu. Sådan, så blev den færdig. Så det eneste du skal gøre, det er, at du kan enten trække den her til, at du kan add files. Og det er så det, jeg vil gøre. Jeg skal lige se, om jeg kan finde den. Det... Ej, jeg leder sgu bare. Den var lige der. Men nu når jeg tænker over mig, så er det ikke sådan, vi skal gøre. Så add files. Eller vi gør sådan her. Vi går ned i WinRAR igen. Og skal vi finde her. Den var lige der. Så den trækker vi lige over. Eller det troede jeg så vi gjorde, men det gør vi ikke. Nu skal vi lige se, om vi kan trække den der derover. Det kan vi eller ikke. Nu prøver jeg lige at lukke det her. Se, den var herinde i overførsel. Så trykker vi på den. Trykker åben. Så kommer der en hel masse ting herinde. Så skal vi vente til det bliver færdigt. Og det gør den nu. OK. Add to database. Så skal vi skrive hvad den hedder. Så skal vi skrive super mega awesome fucking summoners rift new fucking skin. OK.
Yes. Så står den herinde. Og så vil jeg lige installe den nu. Fordi jeg skal lige have minions og structures med. Så går vi ind i game modes igen. League of Legends. Så trykker vi minions. Og her er de Christmas minions, og den tager vi. Så det er næsten ligesom den anden, undtagen at du skal trykke get her. Det er logo, der står get. Og så skal man bare finde her, og den er lige der. Så trykker du bare get igen. Og jeg har den allerede herinde, så det vil jeg ikke lige gøre. Og det samme med Frozen Structure, som jeg også har haft, som er lige der, lige nedenunder. Så. Så skal vi ned i den, og add new skin, add files, dokumenter, Christmas minion. OK, add to database, så er den herinde, så tager vi structures, Frozen Structures. OK, add to database. Så er det herinde, så krydser jeg bare lige alle af her med fluebing, og så trykker install. Og når jeg gør det med alle tre, så kommer det nok til at tage lidt tid. Men ja. Ja, det var så Summoners Rift, eller Winter Rift. Og så tager vi minionsene. Og det går nok lidt hurtigt, rundt der er slet ikke så mange ting. Og så når vi har taget den, så kommer structuresne, så som er Nexus og Inhibitor og ting som det. Kommer heller ikke til at tage så lang tid. OK. Så er de, skulle de gerne være der, og hvis det ikke er det, så er det jeres computer, der er noget galt med. Eller jeg slår. Så hvis I ikke vil have dem, så skal I bare trykke flueben og uninstall. Så når I har gjort det, så skal I trykke på dem igen, eller flueben, og så bare delete. Så ja, det var det.